skal jeg fast ned i bunden af bilen, René, i en krog ved lidt foran forhjulet, eller foran midt af forhjulet. Kør den op til et fødende ind styr. Kør den rundt omkring. Sådan her. Først skal I så lade motorcyklen hælde lidt over mod den side, hvor jeg starter. Og så kører jeg over på den anden side. Og så lægger jeg det omkring her. Så kan man ikke, det gør det rigtigt her. Ja, ovenover. Så er man ned under der. Så laver en lykke. Sådan der. Og så går jeg over på den side, over ved hans dør, Jans dør. Og så går jeg ned og gør den fast i bundstrammeren, ned i en krog dernede på den anden side dernede også. Så har jeg cyklen gjort fast foran, så kan han faktisk stå selv. Så den går lidt ned, når jeg kører op mod foran af hans bil. Så er den sådan til at stå selv. Læg noget væskestykker og lidt andet omkring her, eller karklud eller lidt andet. Jeg er sikker på, at de har sådan rimelig godt ved her i krogene her. Læg noget imellem her, så den ikke ridser her, hvis det er. Og så hen i bag. Der skal så bruge en anden båndstrammer. Helst få nogle af samme type til dem her, lidt tykkere måske. Der har I baghjulet på midten. Der skal I gøre den fast. Et stykke foran baghjulet. Det er også i hans bil. Og så komme ind og få fast omkring baghjulet. Også på samme måde. Køre omkring. Enten en gang eller to her. Og det skal helst være heroppe oven, over midten af hjulet. Over den anden side af motorcyklen. Og så går den fast herovre på den anden side af hans bil. Og så strammer den til her. Så låser I cyklen fast, så hvis den ruller bagud, så trækker den opad. Det er simpelthen at skubbe cyklen lidt fremad og nedad. Så burde den kunne stå fast, uden at vælte. Men hold lidt øje med den, hvis det er. Ikke? Du kan eventuelt blive om bag i, selvom man ikke må. Slut.